Lad os lige gå tilbage og kigge på, hvilken mulighed vi egentlig ellers har. Herover har vi de her forskellige muligheder. En slider, en option scale, som kører fra rød og op mod grøn. En multiple choice, en star rating, en drop down list. Altså sådan en, hvor man trykker, og så kan man vælge kvinde eller mand. En her, hvor man skal sætte i rækkefølge. Den er altså rigtig fjollet, vil jeg sige. En her, hvor at man kan skrive noget tekst. Og en her, hvor man ligesom kan skrive, har flere tekster, man kan skrive i. Der er også andre muligheder hernede. Prøv at lege med det og kigge på det. Man kan simpelthen ikke få lov at sætte et billede herinde, uden man opgraderer. Og det er jo også fair nok, fordi de skal jo tjene penge på en eller anden måde, og det her er et fantastisk værktøj. Her ved Theme Appearance, det er det tema. Hvis nu vi tænker, jamen jeg kan egentlig godt lide det her, men jeg vil egentlig gerne have, at der kommer en anden farve på, så kan vi gøre det. Vi kan også vælge simpelthen at vælge et helt andet tema, vi synes passer bedre til det spørgeskema, vi nu sidder og laver. Jeg kunne måske godt tænke mig, at det blev sådan lidt mere stilrent. Oh, her kom der lige sådan en, du kan altså ikke vælge det her, med mindre at du betaler for det. Og det er så fint. Her har jeg valgt blå. Igen, vælg den side, I nu synes, der passer bedst til jeres spørgeskema. Sig lige en gang test drive for at se, hvordan det ser ud. Husk bare at trykke OK. Og så kan I se. Den her knap hernede kan I faktisk også godt ændre, hvis I gerne vil det. Nemlig ved at trykke hernede. Nu skal vi så sige launch. Jeg vil bare gerne fortsætte som en gratis bruger. Og her kan jeg så tage et link til en survey. Det kan jeg kopiere. Og indsætter vi så den for eksempel i en anden browser. Så vil vi se her, at vi kommer direkte til spørgeskemaet. Og fra nu af tæller svarene så. Det vil sige, det er nu, at vi kan sende det her spørgeskema ud på Facebook eller på Intra, eller hvor, altså hvordan vi nu gerne vil vælge at distribuere det. Hvis I gerne vil have nogle personlige svar, så skal I helt klart bruge tekstboks. Brug mulighederne. Hvis I gerne vil have nogle personlige svar, hvis der er noget med nogle holdninger og nogle følelser, så skal I bruge tekstboksen hernede. Hvis I gerne bare vil have noget, I kan lave, søjlediagrammer på, noget I sådan helt rent kan sætte ind i jeres resultater, så skal I bruge de her standardmuligheder, der er her ellers. Heroppe kan I så se jeres data. Og I kan endda hente jeres jeres data ned. I kan for eksempel sige chart. I vil gerne have en column. Det er jo klart. Lige nu er der ikke nogen data at vise, fordi der jo ikke er nogen, der endnu har været inde at skrive. I kan også vælge at downloade til Excel, og på den måde kan I simpelthen downloade tallene direkte og selv sidde og arbejde med de forskellige diagrammer, I gerne vil. Ja.